Jeg hedder Per Dolmer fra Blue Research. Vi ligger ude for Stubbekøbing. Og har lige lagt nogle muslinger ud. Det er et projekt, den europæiske fiskerifond, som har støttet et projekt, hvor Københavns Universitet er projektholder. Business Lolland Falster er med, og det vi laver nu, det er, at vi lægger nogle muslinger ud for at se, hvor hurtigt de vokser. Og det overordnede formål, det er at se, om man kan producere muslinger nede omkring Lolland Falster, hvor der ikke er så meget salt i vandet, og hvor muslingerne vokser langsommere. Formålet med at producere muslinger hernede, det er både at kunne fjerne næringsstoffer fra havet, i forbindelse med, hvis man har en landbaseret fiskeproduktion på land, så vil du skulle udlede nogle næringsstoffer, og dem kan man så samle op igen med muslinger. En anden mulighed, det er at lave muslinger, hvor man bruger dem til de meget tyndskallede, og man kan lave et foderprodukt. Og den tredje mulighed, det er, at man laver fødevarer. Og den bedste udnyttelse af muslingerne, det er selvfølgelig at lave fødevarer. Notere.